Her har vi vores bæger med vand, som vejer 91,13 gram og er 70 grader varmt. Her har vi vores isterninger, som lige er kommet ud af fryseren, og de er 0 grader varme, og de vejer 37,75, og de er lige ved at smelte. Nu er isen kommet i bæret, og det vejer 128,67 gram. Vi rører nu rundt i vandet, indtil isterningerne er helt smeltet, for at finde ud af, hvad temperaturen er. Nu er isen smeltet, og slutvægten er 127,76, og den har en sluttemperatur på 5 grader. Vi ser det øverste her, som er i vores diagram, og massen, den første forsøg, der er 91,17 gram i, og vores slutvægt er 117,58 gram. Massen i isen er 32,42 gram, og vores starttemperatur er 41, og vores sluttemperatur er 10 grader i første forsøg. Vi har gjort det samme i forsøg 2, bare med lidt forskellige eller andre tal. De røde tal, vi har, eller de lyserøde tal, vi har herude, det er forskelstemperaturen. I forsøg 1 er forskelstemperaturen fra start til slut 31 grader, og i forsøg 2 er forskelstemperaturen 34,5 grader. Herunder kan du se, at vi har lavet en formel, hvor vi har udregnet, eller hvor vi har fundet ud af, hvor mange kilojoule, eller joule i kilo der er. Og det kan du se med vores udregning her, at det giver så, 324.674,9 kilo, eller joule i kilo. Her i forsøg 2 kan du se, hvordan vi udregner isens specifikke smeltevarme, som står som LS. Og det vi har til at stå heroppe, hvor der står J bagefter, J det står for vandets specifikke varmekapacitet. Så det er sådan, vi har fundet ud af, at vores resultater giver det.